Det her er jo Nanok, og han skal i gang med sin første session. Det eneste, jeg har vist, det er, at jeg har vist, hvad han ikke kan. Altså hoppe og springe og alt det her, det kan han godt. Nu vil jeg gerne vise jer, hvad jeg egentlig gør, så nu tager jeg ham med herover. Han er utålmodig dreng, jo. Jeg tager ham med herover. Kan I se her? Jeg drejer rundt om mig selv. Gør snoren kortere og kortere i min hånd. Og får ham til at sidde der, lige så stille og roligt. Hvordan har jeg fået ham til det? Det er ikke noget, jeg har lært ham. Det var ikke noget, han kunne. Men det er noget, vi er i gang med nu. Og jeg vil gerne lige vise jer, hvordan det ser ud en gang til. Og hvis I så holder øje med min hånd, og hvis kameraet holder øje med min hånd, hvad det er, at jeg gjorde. Jeg skal lige sige, jeg har også skiftet fra sele. Det er ikke den, han er på. Han har et halsbånd på. Og det, der ligger i forskellen på det, det er, at her, der skal jeg bryde et mønster, der hedder, når han har den her på, så er han vant til at trække. Og det er han ikke i den her halsbånd, når han har det på. Det er jo en kæde, bortset fra det. Og den skal han også lære at bruge ordentligt. Så den må man ikke gå med mindre, at det er, at man har lært at bruge den ordentligt. Så han har også bare lige fået den på, og så vil jeg godt lige vise det her med hånden. Det skal jeg se. Så går han derud og laver alt det her. Følg min hånd, når jeg nu går herind, fordi det skal havne helt nede med, at det er, at han sidder helt ved siden af mig, uden at vi rykker i drengen. Ikke? Så jeg går egentlig bare herind. Følg min snorhånd. Jeg vil gerne have ham til at sidde på venstre side. Der, det er ikke godt nok. Så jeg drejer rundt om mig selv, og hvis du følger snorhånden igen, så tager jeg den længere og længere ned nu. Men jeg holder den her, altså sådan, så den ikke, så jeg ikke skal rykke rundt med ham. Ikke? Så jeg går hen sådan her. Der. Så stopper jeg der. Og kan I se, hvor jeg har min hånd nu? Her. Og den er bare sådan helt løst. Det er sådan, at man får dem til det. Ikke noget med at hive hen, ikke noget med at sidde, altså du ved alt det her. Og det, han skal lære nu, det er, at han skal lære 6 ting. Og det her, det er første ting, som han skal lære ud af de her 6 ting. Og I kan følge alle 6 ting nu herinde på Facebook og se, hvad er det, jeg gør. Og den første ting, det er, han skal sidde ved siden af mig og lave ingenting. Også uden at pive. Hvorfor er jeg gået herind? Det er jeg, fordi at der er jeg inde i vores fyrrum. Det eneste, der kører, det er pillerne, der ligger og kører ind i brændeovnen derinde, eller i fanden noget hedder. Den eneste lyd, der er. Der er ikke nogen hunde herude, der er ikke noget. Der er altså ikke noget på 3 sider af os. Den eneste, han kan holde øje med, det er hans front. Og der kommer ikke nogen. Og det er det. Og så skal jeg lære ham, lige så stille og roligt, at når uden alt det her stimuli, lær, slap af, sid ved siden af mig, at det skal kunne betale sig. Trækker han frem, så holder jeg bare. Så gør jeg sådan her med min tommel og pege. Det er de 2 stærkeste fingre i hele verden. Det er tommel og pege sammen. Ikke alt det her, sådan her, og dreje rundt om og holde her nu. For satan, nu har jeg ham. Nej. Og heller ikke, så har jeg dig sat med dreng. Lad være med det. Tommel og pege. Du kan se, nu tog han lige lidt tilbage, da han gik frem. Fordi han var nysgerrig på snoren. Fordi at der er blevet lejet trækkeleg med ham med snoren. Så derfor synes han også, det er interessant. Men I kan se, jeg holder egentlig. Først så holder jeg sådan her, helt flad. 1, 2, 3, 4 fingre. Så tager jeg lillefingeren over. Det er simpelthen for, så kan jeg bremse den lige så stille og roligt. Og så tager jeg tommel og pege. Så man kan hele tiden arbejde på den måde der. Så har jeg ham lige så stille og roligt der, hvor jeg gerne vil have ham. Men han skal være løst. Men han skal kun være så løst. Han skal ikke være mere løst end sådan. Det vil sige, det der svarer til, hvis du kigger her og op til mit håndled, når det bevæger sig sådan. Den bevægelse, der er herfra. Nu kan I ikke se det for ham. Men den bevægelse, der er herfra og herop. Mere skal der ikke til. Sådan. Så kan han godt lige mærke, at jeg har ham. Altså, sige, det skal du ikke, skat. Og det, hvis han går frem, til siden, bagud, alt muligt andet. Det, han gør nu, må han gerne. Bare sidde der. Når han lægger sig og slapper af, så giver jeg ham en godbid for det. Selvfølgelig gør jeg det. Hvis han kigger op på mig, så giver jeg ham også en godbid for det. Gør han det ikke, det er ikke det hele øvelsen går ud på nu. Han skal bare sidde der og lave ingenting og kede sig. Og sige, nå, det er okay, der sker ikke noget. Jeg slapper bare af. Ja, tak. Vælger han at lægge sig ned, så kan jeg gøre 2 ting. De kan gøre det af 2 ting. Et, jeg kan lade ham gøre det og sige, det er okay. Eller jeg kan sige, det er ikke okay. Fordi i mange tilfælde, så ligger hunden så ned for at kravle frem og komme fremad. Og det skal du lige måle på din hund, om hvor den er. Lægger den så ned for at kravle frem, altså for at lave en overspringshandling og komme ud af den situation, den står i, så skal den jo ikke have lov at lægge ned. Fordi så ligger den jo ikke ned for at slappe af. Og sådan skal det ikke være. Og bemærker jeg, giver ham ikke nogen godbidder. Jeg gør ikke noget. Han får egentlig lov bare at stå og lære. Eller sidde og lære. Lige så stille og roligt, han bliver lidt nysgerrig, snuser hen til fotografen.
Men det er altså den første ud af 6 ting, som de skal lære. Det er bare at stå her og bare være. Kan det være kedeligt, og kan det være hård træning? Ja, mentalt så er det hård træning. Fordi de fleste af os har ikke tid til at gøre det. Men gør du det ikke, så får du bare heller ikke alle de andre ting. Jo, det gør du. Det er jo noget pjat. Men det tager 1000 år at gøre det. Det her, hvis du først har det her på plads, og han begynder at få ideen, og han får de 5 andre ting med på, så begynder det at gå stærkt. Nu begynder han at kigge lidt op, fordi min hånd bevæger sig, altså den anden hånd. Så det er det her, vi skal. Og det er sådan her, vi gør det. Lige så stille og roligt. Hvis jeg har tid, så står vi og venter lidt. Og det her, det var han jo ikke i stand til. Husk det. Det var overhovedet ikke noget, han har prøvet at stå sådan her, lige så stille og roligt, uden at skulle en hel masse. Og I kan se, han kigger jo ikke på mig, fordi han er overhovedet ikke vant til at have øjenkontakt. Han er slet ikke vant til at samarbejde. At det er noget, vi skal gøre sammen. At gå tur, det er noget, vi gør sammen. Det er han slet ikke vant til. Og han piver jo nu. Hvorfor? Ja, fordi, kom nu, jeg keder mig. Vi skal lave noget mere, ikke? Kom nu, jeg skal i Tivoli. Og jeg har fået turbånd, og jeg skal prøve alle forlystelserne på én gang. Det er sådan et liv, han har haft. Her der er Tivoli, turbånd, gå i krig, skat. Og så har han bare været fuld knald på, ikke? Så jeg bliver altså stående her, indtil at det er, at han holder op med at pive. Og slapper af. Så det er det. Så det er øvelse nummer 1. I kan følge med på herinde og se, hvad de andre er. Jeg bliver stående, og så slukker vi kameraet. Og det kan godt være, at det her det tager et kvarter, 20 minutter, halv time. Det er der ikke nok at være. Så er det bare sådan, der. Så god træning til jer andre. Det er altså øvelse nummer 1.